Det er en dejlig tur til Harald Nyborg, vi går her, hva'? Ja. Jeg tænker, var det ikke derovre, som bussen kører? Det kan vi ikke have stået af der. Nej, altså det er over bilerne er. Amager kontorhotel. Nej. Er du sikker? Ja. Okay. Det kommer ikke en anden bus. Vi er ikke undersøgt det, når vi skal hjem. Der er altså ret spændende sådan nu på Amager, hva'? Nå, okay. Det er ikke Amager. Jeg vil også være på, at Tomby er en del af Amager, men... nej, okay. Amager er kun Amagerbrogade. Amager stopper ved Grønjord. Har vi fundet Harald Nyborg, Jesper? Okay. Vil du se skiltet? Jeg glæder mig til, vi kommer derover. Tror du, I har et toilet? Ja. Lige nu. Lige. Hvad laver du, Morten? Ikke noget? Nej. Jeg synes, du skal tage dine bukser på. Nej, det er ikke noget mange. Jeg har ikke sjovt, så jeg bliver nødt til at komme. Okay. Så det er en udlådning. Det er varmt. Jeg er nødt til at komme i farrøv. Det er virkelig meget spændende her, jo. Det er sådan, der Harald Nyborg og Kvik og Tilland og pis, og så laver du noget, der hedder Bruxelles. Alle tror, det er et byggemarked. Må ikke selv at få noget dejligt personligt øl med hjem? Det kan man ikke, nej. Så skal du være der meget lang tid. Ja. Det var en tisse. Sæt mig på en tisse lige, Jesper. Ja, jeg satte på. Nej. Nej. Hej Magnus. Nej. Velkommen til Harald Nyborg. Skal vi gå ind? Ja, skal du ikke blive elev? Ja. Hvorfor? Ellers så vi sådan noget sending, jeg kan lægge over til. Jeg køber også et. Jeg har strips. Lad os finde på sending. Vi skal også ikke finde på sending. Du har sikkert ikke gemt den der køleboks, som vi fik gratis. Jo. Ja. Så det andet. Vi laver en Magnus. Ja. Den holdt rigtig lang tid sidste år. Overtræk, jeg laver selv din egen træk. Jeg synes, jeg min tid. Det var ikke købt en stor. Vil du have sådan en der, Magnus? Er du sikker? Det er ikke engang smart, man kan ikke åbne. Har du købt? Hot Quest. Hvordan skal nogen af det der hjem, Jesper? Hvordan skal nogen af det her med hjem? Det var sidste, der var. Det var mega heldigt. No. Jeg gave you the bean. Så Magnus skal, eller Morten skal. Er du god til at bære den der trækvogn, Jesper? Det kunne være fedt, hvis vi havde sådan en trækvogn til at bære tingene med, ikke? Det er kun 4 minutter endnu. Ja. Du er Jesper. Morten, du er virkelig dårlig til at være ham, der holder manual. Det kan jeg holde med dig. Jeg tror ikke, at du skal være... skruerne skal være øverst. Hvad skal den her bruges til? Okay, den giver ikke. Er det ikke? Har du lavet fejl, Magnus? Jeg kan ikke skrue den mere ud. Jo. Nej, den går kun hertil. Nu røg den under her. Nej. Står noget manual om den her, den skal være løs, eller skal den være helt stram? Meget nemmere. Det var så helt Var det Se, det kan du jo sagtens. Nej, Magnus.